Rocket derhjemme. Ja, hvorfor? Den blev lidt brugt. Men vi har 2 hunde, der skiller Ja, tak. kunder, hvis der de spiller. Jeg tror, det er det, måske. Ommer. Men jeg plejer at vinde over om det der. Ramte du? Der var slået græs af. Nå, er det mig? Det er lidt spændende, ikke? Kan du en tur med? Ja. Ja, sådan en veldig klip. Nu er den stoppet. I høj grad. Det var derfor, jeg tog den sikre vej. Min tur. Ja. Kører vi? Så. Yes. Det var derfor, jeg tog den sikre vej. En, og så vi. Hvad, skal du hele vejen tilbage igen, Carsten? Ja, det er rimelig godt gået, så. Hvad? Yes. Jeg satser på, at I rammer jo. Ja. Så er du stadig foran nemlig. Der er chancer for at se Ja, nordlys. det er sjovt. I de her dage. Vi kører den rigtige vej. Og 2 gange. Jamen, det er fint. Så skal vi sidde her lige.